Hej, hold. Han er vi fucking flinke i dag. Ej, hvor sødt. Ej, giver ikke hovedet, er det rigtigt? Ej, tak. Ej, tak. Ej, Oh my god. Okay, let's go. Anders, jeg troede, du... Værsgo. Hvor er I sidder? Fucking flinke. Der går jeg bare snart ud. Vi må lige fucking bare ned og så. I er godt nok søde. Hvad er det, vores regning. Det var slet. Hvorfor er det en fucking flink handling, når du drejer skole der? Det er det fordi, at han giver noget uden at få noget igen. Så vi får noget at gøre, men det er for bedre end sig selv at give noget.